Dagens film er sponsoreret af et sjovt online-spil. Nu er jeg godt i gang med oprydningen her i værkstedet, men nu er jeg snart ved at have fundet så mange små stykker rør og rundjern og alt muligt, så jeg skal have fundet ud af noget til at have det i. Og jeg gider ikke at bruge de der plastikkasser eller en spand eller sådan noget, fordi jeg ved, på et eller andet tidspunkt, så går det i stykker. Så nu har jeg fundet lidt stumper her sådan på vej rundt i værkstedet, som jeg lige vil banke sådan en kasse sammen af. Og når jeg så skal i gang, så kan jeg lige så godt prøve at få det til at se bare lidt sjovt ud. Nu fik jeg så savet min profilplade her i stykker, det er sådan en 12 mm profilplade. Og nu er det så, som jeg skal have jern i den, så er der måske nogen, der vil synes, at det er lige lidt nok at bruge sådan noget tynd plade her. Men man kan så gøre nogle tricks for, at sådan noget det holder bedre, hvis man ellers lige laver det på den rigtige måde. Men bunden her, den skal nok holde, for det er sådan en 22 mm lintræsplade fra et gammelt skab eller et eller andet. Og den skal jeg lige have skåret til, sådan at den passer i mål nu. Ja, så fik jeg sæv den ind inden af den her, og det som jeg så gør, for at jeg synes, at det skal komme til at holde rigtig godt, det er, nu har jeg lavet siden her, nu håber jeg, at man kan se det her, fordi at nu må det gerne gå lidt hurtigt her, det er også derfor, jeg ikke går så meget op i at få nogle helt vildt gode billeder tæt på med kamera, sådan, fordi nu har jeg lavet pladen 12 mm længere her i begge ender, sådan at når jeg får mit endestykke, som skal sidde her, så kommer den til at møde den her, og det betyder så, at jeg skal skrue ind fra siden af her. Fordi at når det her det bliver enderne, så skal jeg lave det håndtag i enderne der, så når jeg så begynder at trække i den, så vil jeg trække skruen den her vej ud af, i stedet for at hvis jeg skruer den ind i enden af pladen her, så vil jeg meget nemt kunne trække den ud af den der, det tror jeg i hvert fald. Det er sådan, jeg plejer at gøre det, fordi at, så synes jeg, at det holder bedre. Så nu skal jeg så have de her to ender lavet til kassen her. Ja, nu har jeg så fået rundpladen til at passe, og alle side- og enderstykkerne. Og nu skal jeg sådan set bare have boret en masse huller i det her, fordi jeg plejer altid at forbore nogle huller, fordi at jeg synes, at det er den bedste måde, at man skal skrue sådan her sammen. Og nu er jeg så blevet enig om, at enig med mig selv om, at jeg alligevel går lidt i dybden med det her, fordi at nu skal jeg have lavet en pokkers masse opmærkning til alle de her huller, som jeg skal have boret. Og så kan jeg lige så godt bruge mit handy-dandy stregmål her, som jeg lavede for et stykke tid siden. Så nu vil jeg lige prøv at se, om jeg kan få det her billede til at gå lidt tættere på. Nu er det nok ikke, måske nogen, der synes, at det ikke er sådan særligt spændende at kigge på det her, men for dem, som ikke har set sådan her før, og så måske kan se det smart i det her, så er jeg så fri for at stå og måle med en tommestok og alt muligt, hver eneste gang, jeg skal slå en streg her nu, så nu kan jeg bare køre hele vejen ned af de her sider her. Nu har jeg så indstillet mit stregmål her til 10 mm. Fordi at eftersom at det er en 22 mm plade, som jeg skal skrue ind i siderne med her, så passer det jo meget godt, at 10 mm er sådan cirka i midten af pladen der. Nu skal jeg så bare lige have fordelt de skruer, som jeg skal have, hvor jeg skal mærke op til hullerne, som jeg skal både til skruerne. Og så skal jeg lige have gjort det samme træk herop på alle enderne af nogle af dem her, på den måde, som det så skal være, når jeg skal samle den. Men der skal jeg altså lige have indstillet stregmålet på et andet mål, fordi det kommer altså ikke til at passe efter, som de her plader her, de er tyndere. Ja, det var så lige 30 huller, og hvis der er nogen, der tænker på, hvorfor jeg står og borer hernede i pladen her, i stedet for at trække det ud over kanten, så er det fordi, at når jeg gør det, så forhindrer jeg lidt, at det er flæk her på det, som så bliver forsiden. Hvis jeg nu holder den her ud over kanten af bordet, så borer ned igennem, så kan man nogle gange godt få træet til at flække langt herud. Det er så derfor, jeg står og gør det. Ved det her, det kan det sådan set være lidt lige meget, fordi at det bare er en trækasse, jeg skal bruge her i værkstedet, men alligevel så må det godt se lidt sjovt ud. Så nu skal jeg bare i gang med at samle skidtet.
jeg skulle lige have en pause, for det blev lige pludselig lidt varmt. Og imens jeg holder pause, så kan jeg lige fortælle, at nu hvis der er nogen, der har problemer med, at deres blyant den forsvinder, så skal man bare have sådan en her, så man over det problem. Ja, nu fik jeg lavet sådan fire vinkler her, og nu skal jeg så have boret nogle huller i den. Og jeg vil så nøjes med at bore et hul i hver ende af den. Men nu skal jeg så have mærket op til det. Og så har jeg så igen mit handy-dandy stregmål her, som er super god til det, fordi så er fri for at stå og måle med tomstokken hele tiden. Fordi nu er jeg blevet enig med mig selv om, at jeg vil have mine huller til at sidde 1 cm fra kanten her. Nu har jeg så stillet mit stregmål på 1 cm, og så er det jo bare at sætte den på her, og så lige køre en streg her på alle enderne. Og så når jeg så er færdig med det, så skal jeg så have flyttet mit stregmål her, fordi jeg så vil have hullet her til at være 1,5 cm her indenfor. Det er det næste trin, jeg kører med nu. Ja, jeg bruger en snittab til som kørner, men det er der måske nogen, der synes, man ikke skal, men den er skidegod til det, fordi at den har sådan en fin, dejlig spids herude på enden jo. Ja, nu er jeg ved at sætte det sidste af de her par hjørner her på. Nu ved jeg ikke lige, hvor mange der har lagt mærke til, hvad der egentlig lige pludselig skete med det her filmklip her. Eller den her film. Uden jeg overhovedet sådan næsten selv lader mærke til det, kan man sige, at udgangspunktet er gået lidt folken. Fordi meningen var jo, at det skulle være et rimelig kort filmklip. Og at og jeg ikke skulle rode med at zoome til ind på tingene og sådan noget, men sådan gik det så ikke lige, men sådan er det, når man bliver grebet af de ting, som man går overhovedet med. Og nu når jeg så har fået den sidste af de her hjørner her sat på, så skal jeg så bare have lavet et par håndtag til den. Det ved jeg faktisk ikke lige, hvordan jeg gør endnu. Og jeg skal sådan rimelig hurtigt have fundet ud af det, fordi at jeg skulle gerne være færdig med den her i dag jo. Nu hvis at man så også har det problem, at ens tommestok den forsvinder, så skal man bare have sådan en her, fordi at det er ligesom med blyanten, så er det nemt at finde det. Ja, så er slutningen meget tæt på at være der, fordi at, hvad det måske er svært at se, så har jeg forbudt 2 huller her, plus der er en masse blyantstreger på den her, fordi det er en gammel plade, men det er så lige meget. Og nu har jeg fået lavet min håndtag, og den ligger hernede i kassen, den ene af dem, den har jeg så på den ende herhenne. Fordi at jeg har lavet en model Hansen, eller Svalø, eller model Sten, det er faktisk de håndtag, som næsten altid plejer at være, der ser sådan her ud. Og det var så derfor, jeg stod og skar og pudsede i det der fladjern, der lige før. Og sådan nogle her, dem har jeg lavet en del af igennem tiderne, fordi at jeg synes, det er rigtig fint og godt håndtag, og så sådan noget, at bøjlen, der er så stor på den, så hvis man ellers kan se det fra mit skrammel, der er på bordet. Nu prøver jeg lige at tage op der, så lige at få den her møtryk af. Nu når bøjlen, den er så stor her, og hvis man også måske har lidt større hænder end mig, og man har handsker på, så er det nemt at få fingrene og hånden ind under håndtaget. Dem synes jeg, de er super gode. Så nu vil jeg lige sætte den på her. Træet består selvfølgelig af få dem til at være sådan nogenlunde lige, når man bukker dem. Fordi jeg står bare og banker dem op på en skruestik, når jeg bukker dem. Fordi jeg ikke har sådan en smart bukkemaskine, der kan bukke sådan noget. Men det plejer også at gå, hvis ellers bare lige man holder lidt øje med, hvad man gør og hvad man ikke gør. Og hvad man måske også burde gøre.
Så nu er det faktisk meget tæt på, at min kasse her, den er ved at være færdig. Og nu behøver jeg så overhovedet ikke at have gjort så meget ud af den, når det bare er sådan en trækasse, jeg skal have her i værkstedet. Men jeg synes alligevel, at godt, det må se lidt smart ud. Og det, som jeg har prøvet sådan at nogenlunde at ramme her, det er jo, at der er ved at være mange, der synes, at sådan nogle pallerammer og sådan nogle ting, og transportkasser og sådan noget, at det er sjovt at se på. Og det er også derfor, jeg prøver at lave den her, sådan den har sådan lidt et industrilook, når man kigger på den. Sådan kom det her altså til at se ud. Og den er rimelig holdbar. Det eneste, jeg mangler, det er, at jeg også kunne finde på at lave sådan en skillevæg her i midten af den. Sådan at jeg kan have måske rør og rundjern i den ene side, og så i den anden side have fladjern og vinkeljern. Men nu har jeg så ikke lige sådan en stump plade, som passer imellem her. Så det må komme på et senere tidspunkt, hvis det overhovedet kommer. Og nu når den er så god og solid, som den er den her, så nu hvis at man lige har brug for en skammel, så kan man bare vende den om. Og jeg vil ved med, at nu vejer jeg så ikke så meget, men nu hvis jeg stiller mig op på den og hopper alt det, jeg kan, så brasser den ikke sammen. Og det var det.